Dave Spantell, den folkekære norske sangeren, er gået bort i en alder af 55 år, og nyheden har sendt et stille chok gennem musikmiljøet. Han var kendt for sin varme stemme, sit brede smil og sine populære låter, som bragede flere 10 år i norsk underholdning. Under sin lange karriere blev han et navn hele landet kendte igen, både på scenen og på tv. Familievenner og fans beskriver ham som en raus, jordnær og hjertevarm person. Musikken han skabte minder for generationer, og mange omtaler ham som en ægte entertainer. Ifølge familieudtalelser sovnede han fredelig ind omgivet af sine nærmeste. Norske kolleger har delt varme kondolenser og hyldet hans store bidrag til norsk pophistorie. Spantells sanger fortsætter at leve videre i radio, arkiver og publikums hjerter. Nyheden om hans bortgang har skabt sorg, men også taknemmelighed for alt han gav. Mindeord og tributter strømmer ind fra hele landet. Dave Spantell efterlader sig et varigt aftryk i norsk musik og kultur.